Det næste, vi skal kigge lidt ind på, det er strukturen af de her klassenotesbøger, fordi der er en lidt unik struktur i dem. De er ikke bare en helt almindelig notesbog. Det, der typisk er med en almindelig OneNote-notesbog, altså det vil sige noget, man bare bruger til f.eks. sine husholdningsnoter eller opskrifter, det er lidt anderledes end en klassenotesbog, fordi på de normale notesbøger, der kan man dele dem på to måder. Man kan dele dem sådan, så andre de kan se noterne og bare beskue dem, betragte dem, eller man kan dele som et redigeringslink, sådan så at folk har adgang til at redigere alt, der er i notesbogen. Og det betyder, at de kan slette alt, der er i notesbogen. Og det kan jo selvfølgelig være rigtig uhensigtsmæssigt, hvis man deler en masse materialer med sine elever og giver dem adgang til at redigere, men de så sletter alle de fine forløb, man har lavet derinde. Det går jo ikke. Så klassenotesbogen eksisterer på den måde, at man har differentieret det her rettighedsniveau lidt, så der er nogle forskellige rettigheder til forskellige sektioner. Og de forskellige sektioner vil jeg meget gerne lige vise jer. Det første, vi skal kigge på, det er det, der hedder indholdsbiblioteket. Og indholdsbiblioteket, det er simpelthen karakteriseret ved, at det er et bibliotek, hvilket navnet også ligesom giver udtryk for, men det er et bibliotek, hvor eleverne de kan se materiale, og de kan læse det, men de kan ikke som sådan ændre i det. Og det smarte ved det, det er, her i klassenotesbogen, der kan man faktisk som lærer lave en blanket for eksempel ind i indholdsbiblioteket, eller en øvelsesopgave, og så kan man faktisk skubbe den ud til alle eleverne. Det viser jeg senere, hvordan man gør. Så her kan eleverne se tidligere øvelser, men de kan ikke slette i det, og det er nok egentlig for det bedste. Et andet område, det er samarbejdsområdet, og det er simpelthen et område, hvor alle eleverne, de kan samarbejde. Og det, der er smart ved det, det er selvfølgelig, at man åbner en mulighed for, at eleverne, de kan lave løbende gruppeøvelser. Her i sommeren, der blev det faktisk også tilgængeligt, at man kan oprette små grupper inden for samarbejdsområdet, hvor at for eksempel en gruppe af 5 elever kun kan se en side, sådan så de har deres helt eget rum, fri for forstyrrelser, men stadigvæk med mulighed for at samarbejde. Her kan lærerne også samarbejde, skrive, kommentere, rette og holde en god tone, selvfølgelig. Så det er sådan set et rigtig fint, kreativt område, samarbejdsområdet. Så er der de her individuelle afdelinger for hver elev, hvor at for eksempel Simon, kan vi kigge på hans uddelingskopier her, og se besvarelserne. Man kan se deres klassenoter og deres hjemmearbejde på tværs af alle elever. Og her kan man også rigtig hurtigt faktisk gennemse elevernes arbejde på opgavebasis, hvilket jeg også kommer lidt tilbage til senere. Det sidste, som jeg egentlig ikke har reklameret så meget for, det er et område, der hedder kun lærer. Og som det ligger i det navn, så er det faktisk kun læreren, der kan se, hvad der er. Det, der er rigtig smart ved det, det er, at man har et privat område til al ens materiale. Hvis nu man ikke er klar til at lægge noget ud til uddeling endnu, så kan man arbejde på det herinde. Man kan tilføje en side og gå i gang med at forberede sig, og så skubbe det ud til eleverne, når man føler, at det er klar til at blive set af dem. Så det er det, som det område er tænkt til. Det er kun læreren, der kan se, og ingen andre end læreren. Bare lige hurtigt. En OneNote-notesbog består altså sådan lidt groft sagt af først og fremmest et niveau, som hedder notesbogniveauet. Det vil typisk være elevens fag, så for eksempel engelsk i 6. B. Der vil eleverne måske også have en notesbog, der hedder engelsk, eller undskyld ikke engelsk, men dansk 6. B eller matematik 6. B. Den her, den kan man også lige markere her, og så er den faktisk sat fast, sådan så både elever og lærer hurtigt kan komme mellem deres forskellige notesbøger. Så når vi sådan ligesom er hoppet ind i selve notesbogen, så vil der være nogle sektioner. Og det er de her sektioner, som hedder f.eks. velkommen, og den er den kunne hedde praktisk. Så opretter man sektioner med farver. Det er det andet niveau. Man kan også tage de her sektioner og gruppere dem. Det er for eksempel indholdsbiblioteket, der kan I se, at det har en lidt anden form end det her lidt horisontale niveau. Fordi herinde, der er der samlet en gruppe af sektioner. Så der kan man hoppe ned i dem også. Så for hver sektion, der er nogle sider, og det er så det lidt mere vertikale niveau i den her forbindelse, hvor man så kan gå ind under hver sektion og så dykke ned i for eksempel den her velkomstside med OneNote klassenotesbogen. Så det er det smarte her, det er, at man har en notesbog, som så har sektioner, som så har sider. Og det skaber en rigtig, rigtig god struktur i forhold til at sortere viden, sortere information. For eksempel de her sektioner, de vil typisk bestå af forløb. Det kunne for eksempel være middelalderen, eller radiobølger, eller lydbølger for eksempel i fysik. Og så vil man have en masse forskellige sider fra hver undervisningsgang, eller med hver øvelse inden for det tema. Så OneNote-notesbogen hjælper rigtig meget med at strukturere al den her viden, og hjælpe eleverne på vej til at få et bedre overblik over fagene og det faglige indhold. Så det her, det håber jeg gav et lille overblik over klassenotesbogen. Der er rigtig mange forskellige sektioner. Jeg ved også godt, at
det måske er lidt meget at tage ind lige nu, men det vil rigtig meget hjælpe jer, den her struktur, som klassenotesbogen skaber i jeres fremtidige undervisning.